Ja, den er god nok. Du så rigtigt. En case-traktor og en AVR. Nu tænker du nok, har du skiftet traktoren optageren ud? Nej. Bare rolig. Ikke nu i hvert fald. Vi i dag, så skal vi til... der skal vi faktisk på tur. Vi skal faktisk noget lidt andet. Vi er blevet inviteret ned af Case i Støvring. Det er sådan set, at det er Kærsgaard, der inviterer. Der er blevet inviteret ned og se den nye Puma og den nye Optum. For at se, hvad de har at byde på. Kontra, hvad det er, vi er vant til. Og det er vi selvfølgelig takke jer til. Jeg tror, det bliver rigtig spændende at skulle ud og prøve dem. Så hvis I har lyst, så synes jeg, I skal se med i den her video. Og endnu en gang, velkommen til kanalen. Nu er vi faktisk kommet til Støvring. Hvor vi er, som jeg fortalte før, er blevet inviteret af Case. Og som I kan se der, så er der Case lignet op hele vejen rundt, og så på den anden side af teltet. Hvor de blandt andet har deres majtasker med, deres nye Puma 260'er og 340 Optum. Og i den her episode her, der skal vi selvfølgelig have noget at spise. Det er altid godt, men det tænker jeg, I slipper for. Og samtidig med det, så skal vi ud og prøve at køre med ved marken. Og så får vi lige nogen til at fortælle en lille smule om det. Mit navn er Martin Gert Jørgensen, og jeg er marketing- og produktchef hos KCIH. Og her står vi ved siden af vores nye Optum AFS Connect 340-model. Og det, som er nyt ved vores 340-model, det er jo, at det er en overbygning på vores Optum-serie, som ligger sig lige mellem vores største Magnum-serie og vores Puma-serie. Så Optum, det er jo det, vi kalder en perfekt kombination af alsidighed, masser af hestekræfter og så i et snildt kompakt design. Så vi har den her stærke traktor på en akselafstand på 3 meter, men med masser af hestekræfter. Så det, som vi ligesom ser, den vil passe rigtig godt til her i Danmark på de danske landbrug, det er jo de her rigtig, rigtig tunge opgaver i marken. Vi har jo masser af hestekræfter, vi har den høje hjulmontering, vi har den store foraksel for Magnum, men samtidig har vi det i et kompakt design. Så den er også super snild til at løse opgaver som sprøjt og gødningsspreder, hvor vi har brug for en traktor, der er snild og med en lille vendradius. Derudover så har vi den jo selvfølgelig med vores helt nye AFS Connect-kabine, så vi har den nyeste teknologi til rådighed. Kompakt design med den nye kabine og så med mulighed for at konfigurere knapper og joystick på alle tænkelige måder, så man kan tilpasse den til den enkelte chauffør. Mit navn det er Heine. Jeg er produktspecialist for KCIH i Norden og Baltikum. Jeg vil lige fortælle jer, hvorfor at Puma er på vej til at blive Danmarks mest solgte traktor igen og igen og igen. Fordi vi har fået en masse lækre opdateringer på vores Puma-serie. Puma-serien den går fra 185 til Puma 260, hvor 260'eren er den fedeste traktor, jeg har fået lov til at være med til at lancere. Vi har 260 heste. Den booster op til 302. Vi har fået større hjul på, så vi sikrer en god bæreevne ude i marken, så vi kan overføre vores heste. Vi har fået en større brændstoftank med integreret fint indstigning. Og vi har integreret værktøjskasse, som leveres med fra fabrikken. Full size, så vi kan have alle vores værktøj med. Og så har vi også plads til vores handsker, når vi skal ud og lave lidt. Puma-serien er efter min overbevisning en traktor, som passer til næsten alle danske landbrug.
Vi har at gøre med en traktor på 185 heste, som passer ideelt til en frontdæsser. Vi har 260'eren, som kan med 302 heste trække de fleste redskaber. Jeg forestiller mig, at vi får nogle videoklip fra marken, hvor vi virkelig kan se, hvilke redskaber, som Puma-serien er i stand til at håndtere. Vi har fået en ny lækker førerkabine, som er en af markedets mest støjsvage kabiner. Vi er helt nede på 66 decibel, og det er bare en fornøjelse at sætte sig ind i kabinen. Jeg vil næsten sammenligne den med en ny moderne personbil, hvor vi kan høre os selv, når vi snakker i telefonen. Apropos nye traktor og nye optager, så er vi tilbage i vand, der rammer igen. Og dagen i dag er selvfølgelig ikke startet for heldig ud. Nu er klokken her 5 om eftermiddagen, og vi har fortaget 200 tynd op i dag. Men som I kan se her, så mangler der en forbindelse her. Der sidder en fast aksel her i midten, som valgte at give op her i formiddags. Så den har vi fået pillet af og sendt op, op til smeden. Og den er alligevel op at hente, så nu skal vi bare have den samlet og så ud og køre igen. Men inden da, så vil jeg gerne lige benytte lejligheden til at sige tusind tak for invitationen til SD Kjærsgaard. Det var virkelig fedt at opleve og se, hvad case de havde at tilbyde. Og høre noget om alle de der nye ting, som de er kommet med. Deres måde på, hvordan de har en løsning til for eksempel sådan ting som produktionsjordbrug, som vi kører en del med her på bedriften. Der er de nu også kommet med et rigtig spændende setup. Ligesom John Deere, de også har. Og så er det super fedt, at man kunne få lov til at prøve den nye Puma 260'er og Optum 340'en. Og så er det bare mega fedt, at der var folk, der har tid til at besvare på spørgsmål. For sådan en som mig for eksempel, der aldrig nogensinde har kørt særlig meget med case, i hvert fald. Så jeg var positivt overrasket. Så hvis du, som mig, også synes, at det er utroligt spændende at se, så håber jeg, at du vil give den her video et like eller en kommentar, og så håber jeg, at jeg får nogle lignende tilbud på et andet tidspunkt, fordi jeg synes i hvert fald, at det var utroligt spændende at både opleve og høre om. Og ja, så er det egentlig bare en ting at sige tilbage. Endnu en gang, tusind tak, fordi I gad at se med. Vi ses.